stående her, indtil han kommer op igen. Ja, det gør der nemlig. Så bakker han lige tilbage, så vi har i stokken. Sådan, Lasse. Men vi kommer der hjem. Det er der ingen tvivl om, vi gør. Det er ikke ligesom i går, hvor det bare så ud som om, vi aldrig nogensinde kom hjem. Men det gjorde vi altså. Jeg glæder mig til turen, den kommer ned. Fordi hvad så? Hvad er det så? Sig det lige. Det var du godt. Nej.